David Livingstone, han var den missionær, som opdagede Afrika. Han var også uddannet læge, og han havde mulighed for at kunne helbrede de syge mennesker, han mødte på sin vej, hvis der var nogen, der var syge. Han havde også mulighed for at kunne helbrede sig selv, og derfor havde han masser af medicin med på sin rejse, så han ligesom havde mulighed for at kunne ligesom helbrede, hvis der var nogen, der var blevet syge. Men en dag, så var der alle hans bærere, de var så flygtet, og en af dem, han havde taget medicinskabet med sig. Så derfor vågnede Livingstone pludselig en nat og kaldte på sin hjælper Susie, som var hans afrikanske hjælper. Og der var Livingstone fast besluttet på, at det var næste dag, de skulle rejse efter noget medicin, fordi der ligesom ikke var noget tilbage. For ligesom at hente det her medicin, skulle de til Ujiji, som lå 100 km fra det sted, de var bosat nu. Men der var også mulighed for at kunne hyre nogle nye bærere til at hjælpe med de her forsyninger her. Og under rejsen, det meste af rejsen, der led han af lungebetændelse og havde et åbent kødsår på foden. Især det med foden var et stort problem for Livingstone under rejsen, fordi der ikke var noget, han kunne gøre noget ved det. Og Susie var meget bekymret for Livingstone, da han kunne se, at han var i store smerter, og der var ikke så meget at gøre, udover at de blev nødt til at stoppe mange gange under turen, for ligesom at kunne rense det her sår, han havde. Rejsen tilbage til Ujiji varede omkring 3 måneder, og Livingstone fik det kun dårligere og dårligere, som tiden gik. Det eneste, de havde brug for, var noget medicin, så de ligesom kunne få ham rask igen. Men da de ankommer, var forsyningerne der ikke. Og det eneste, de ligesom kunne gøre, det var at vente på, at der skete noget. Men det gjorde der, fordi at på vej over savannen til Ujiji kommer der en anden karavane med over 192 afrikanere og forsyninger på over 6 ton. Og der var alt, hvad man skulle bruge. Der var både mad og tøj og medicin og telte og endda et badekar. Og for spidsen af karavanen gik en hvid mand og en bærer med det amerikanske flag. Og ham, der ligesom gik forrest, manden her, det var Henry Morton Stanley, som var journalist for verdens største sensationsavis, New York Herald. Og de havde fået øje på Livingstone. De havde Stanley, men Stanley troede ikke, at det var David Livingstone, fordi at man havde hørt, at han var død, og man havde ikke hørt fra ham i årevis. Så derfor satte Stanley kursen tilbage, da han var nået frem, hvor han skulle til, for at se, om han kunne finde Livingstone og hans karavane. De fandt så frem til den sø, som ledte ind til byen Ujiji, hvor de mindes at have set ham. Og Stanleys ankomst skulle forkyndes med geværsalver. Og der, hvor Livingstone og hans karavane var bosat, kunne de høre skuddene, da han lå i sin hytte og læste Bibelen, fordi det var lidt det eneste, der sådan holdt ham op, fordi han havde det her lungebetændelse og så ondt i foden. Så var der kun den her Bibel her til at holde ham op. Og Livingstone hørte det, og det gjorde Susie også. Så Susie kom stormende ind til ham for at fortælle, at der var en karavane, der var på vej over sletten. Og Livingstone skulle selvfølgelig ud for at se, hvem det var, der ankom. Men han kunne se, at det ikke var en helt almindelig karavane, en handelskaravane. Fordi den her karavane, det var meget større, end hvad de normalt er. Og Stanley, han havde vandret de 1500 km for at finde Livingstone, og det gjorde han så endelig. Og der mødte Livingstone og Stanley hinanden for første gang. Og efterfølgende udforskede Stanley og Livingstone den nordlige side af Tanganyika-søen sammen, og havde en masse ting at fortælle hinanden.